Embryoet er nu ca. 3 cm langt. De første blodkar er dannet, og blodcirkulationen er kommet i gang. Alle de vigtigste organer findes nu, men fortsætter med at udvikle sig under hele graviditeten. Embryoets fingre og tæer begynder at tage form. Armene er blevet længere, og øjnene er dækket af øjenlåg. Skuldre og knæ er dannet, og det indre øre med balanceorganet er ved at blive udviklet. På ultralydsscanningen kan du se, hvordan barnets hjerte slår regelmæssigt. Men du kan stadig ikke se, om det er en dreng eller en pige. Øget udflåd fra skeden er helt normalt under graviditeten. Graviditet kan også forårsage maveproblemer og hævelser. Sidstnævnte skyldes, at fordøjelsesprocessen er blevet langsommere, så dit blod kan optage næringsstoffer mere effektivt og sende dem videre til barnet. På grund af ændringerne i din krop øges dit behov for jern. Omkring 8. uge kan kvalme og opkastninger blive værre. Hvis du kaster op mere end 2 til 3 gange om dagen, bør du kontakte din læge. Hyppige opkastninger kan føre til væskemangel. Måske er den BH, du brugte inden graviditeten, blevet for lille, så den ikke længere støtter barmen tilstrækkeligt. Du kan også få brug for et par mere komfortable bukser, da din endnu knap synlige mave ikke længere kan være i de stramme jeans. Selvom du stadig kan klare dig med almindeligt løsthængende tøj, kan det være en god idé at besøge en butik med vintertøj. Meget af det tøj, du kan købe, passer godt både i midten og slutningen af graviditeten samt efter fødslen.